Hvordan er det at være hjemme? Hvordan er det at være det hjemme? Har været, ja. Ja, Nu har jeg lejlighed, ikke? Ja. Hvordan var Det det? er, at man bare går på gaden og så prøver at finde et sted at være og bo forskellige, eller være på gaden eller noget andet, ikke? Hvor sover I? Jeg sover på herberg og sådan noget. Jeg har været 2,5 år på herberg, der ligger ude i Valby. Så har jeg været lidt over et år derude, hvor jeg fik en lejlighed på Sundhed. Den kender I godt, ikke? Ja, jeg kender det godt. Så, så sover man hos venner og veninder og på gaden og alle mulige steder. Er det ikke meget hårdt? Jo, det er meget hårdt, når man ikke har sin egen dør, man kan gå ind i. Tænk, hvis I ikke kunne komme ind. Tænk, hvis I ikke kunne komme ind og låse jeres dør ind til jeres familie. Ja. Det ikke havde noget sted at komme ind af. Ikke? Ja. Som jeg er kommet videre i mit liv nu. Jeg fik lejlighed for næsten 2 år siden. Ikke? Så er jeg kommet videre, men jeg sender stadig aviser og arbejder for hus og bil og sådan noget. Jeg tager den der med i jeres projekt og læser den. Den får I også.